tyske musikkorps med den bataljemars i blodet, så tænker jeg, at I er klar til at komme i krig i to. Edith, den krig, som din oldefar jo kæmpede i, og som du har skrevet om, Tom, i det, jeg kaldte den moderne bibel, om slaget på Dybbøl, Slagtebæk Dybbøl fra 2008. Så når vi nu har Kristusfiguren i den forbindelse siden lige her ved siden af, forfatteren til det, kan du så ikke i de tilfælde, der skulle være på stykker, der ikke har fået læst den bog lige i scenen, hvordan havnede lille bitte Danmark i krig med to stormagter, Preussen og Østrig? Ja, det er et godt spørgsmål. Altså, vi har et par timer til det, jo. Fordi det er et meget, meget kompliceret spørgsmål på mange måder. Men omvendt, hvis man sådan ser på det politiske spil, så er det utroligt kompliceret. Men man kan også tage en overflyvning og sige, hvorfor er der krig i Ukraine i dag? Hvorfor vil Rusland invadere Ukraine? Hvad handler det om? Det handler om nogle provinser, som man diskuterer, er det ukrainsk eller er det russisk? Og det samme gjorde sig sådan set også gældende i det, der var Danmark dengang. Dengang i 1864, der var Danmark lige før krigen startede en anden størrelse, end vi kender det i dag. Det var et monarki, som bestod af flere landsdele, og man havde altså provinser, eller hertugdømmer, som man kaldte det, som hed Slesvig og Holsten, som var tilknyttet til hovedlandet Danmark. Som det blev sagt indledningsvis her, det der hed Treårskrigen, som var den første krig om de her provinser, det var der, hvor den moderne nationalfølelse var ved at blive født, hvor man for alvor diskuterede, er jeg tysk, er jeg dansk, er jeg svensk. Tidligere hørte man jo ind under en konge, om man kunne have flere etniske landsdele, men der i løbet af 1864 eller 50'erne, 60'erne, ja, der bliver stridsspørgsmålet ikke Holsten, som jo gik helt ned til Elben, helt ned til Hamburg, men det land, der lå imellem kongeriget Danmark og så det tyske forbund, som det hed, altså Slesvig, er det egentlig dansk, eller er det tysk? Og det var der nogle politikere dengang, der gerne ville have ryddet op i. Ja, præcis. Og på dansk side kom der sådan en Ejder-politik ind, hvor man sagde, fordi vi kan henvise til historien. Vi har en historisk ret, det gamle Danelæge, vi dernede har danerne kæmpet mod germanerne, derfor har vi en historisk ret til hele Slesvig. Udfordringen var bare, at i hvert fald i den sydlige del af Slesvig, der var hoveddelen af befolkningen tysksindede. De følte sådan set, at de hørte til nede i det tyske forbund. Så det var sådan stridens emne, kort sagt. Danskerne synes, det er en uløselig gordisk knude og beslutter sig for i 1863 at forsøge simpelthen at hakke den over ved at sige, nu laver vi en ny forfatning, der skal gælde for hele Slesvig og kongeriget Danmark. Hermed indlemmer vi i praksis også den tysktalende del i Danmark. Og det håbede man sådan, at man kunne gøre, uden at det ville vække alt for meget opmærksomhed. Men jeg skal love for, at der var mange, der internationalt så på den her situation, og man vidste sådan set også fra dansk side, det her kunne udløse en krig. Ja, for det blev maglet i tysk, ved tyskerne, der var et ramaskrig, ikke mindst i Berlin, der sad en mand, der hed Otto von Bismarck, som var leder af det her store, altså var kansler af det her store preussiske rige, og som ønskede, skal vi sige, at sende et signal til resten af tyskerne og sige, det kan danskerne jo ikke bare gøre. Nu har de indtaget, nu har de simpelthen indlemmet nogle tysksprog i deres rige. Det kan vi simpelthen ikke acceptere. Det er imod en international aftale, som blev lavet efter Treårskrigen, noget der hedder London-traktaten. Ergo, Danmark har forbrudt sig mod det her, vi fører krig. Det vil sige, ikke Tyskland, men Preussen på vegne af det tyske rige og en anden stor tysk stormagt, der hedder Østrig. Så pludselig er Danmark havnet i den her situation. Vidste danskerne, at den her krig ville komme? Ja, det gjorde de danske politikere. De fornemmede, at det kunne godt ske. Men dels havde man en eufori på grund af Treårskrigen, som i virkeligheden var en dansk borgerkrig, som Danmark havde vundet mod Slesvig og Holstenerne, der forsøgte at gøre oprør. Så man havde pludselig sådan en sejrsrus rullende i årene, og man fornemmelse af, at vi kan faktisk godt slå os mod tyskerne. Og samtidig håbede man og fejlberegnede totalt, at udlandet ville komme til hjælp. Altså at Storbritannien ville opretholde den her London-aftale, at russerne også ville gøre det, og dermed presse, skal vi sige, tyskerne ind i folk, så at sige, og dermed acceptere den her situation. Og så er det jo en fornøjelse at kunne sige til dig, som du sagde til mig under eksamen en gang. Nu skal vi til sagen. vi skal frem til februar, hvor krigen så bryder ud. Hvordan når vi derfra
til den 18. april. Ja, altså ganske kort sagt er Danmark ikke parat til krigen, og det er en af de helt store gåder ved den her politik, man førte. Man forsøger med en relativt lille hær på 40.000 mand at tage position nede ved noget, der hedder Dannevirke, altså nede ved Slesvig by. Det er bare en alt for stor forsvarsposition til en relativt lille hær. Så derfor trækker danskerne sig tilbage. En meget dygtig dansk overgeneral beslutter, det gør vi i nattens mulm og mørke. Vi trækker os her tilbage til Jylland. En stor del af hæren til Dybbøl Skanser, og den anden halvdel til Fredericia. Og hermed håber man sådan set, at man kan føre henholdende krig. Og det kommer også til at være en henholdende krig. Prøjserne er skuffet over, at danskerne ikke stillede op til slag nede ved Dannevirke. De havde gjort sig parat til det, men så tænker de, så bliver vi jo nødt til at få det på en anden måde. Det var relativt stærke forsvarsværker oppe ved Dybbøl. Men prøjserne var, skal vi sige, numerisk overlegne, og så havde de simpelthen langt bedre krigsudstyr, moderne krigsudstyr. De havde flere af det, man kalder moderne riflede kanoner, som kunne skyde længere end danskernes. Desuden havde man baglæret kanoner og geværer, som også kunne skyde hurtigere. Så man laver faktisk en generalprøve. Det vidste man selvfølgelig ikke dengang, når man laver en generalprøve på første verdenskrig i virkeligheden. Altså begynder simpelthen at tæppebombardere de danske. Og de her kanoner betyder, at prøjserne kan stille dem op på broager, og så kan de skyde over på dybden, ja. Og danskerne kan ikke skyde langt tilbage. De har nogle få kanoner, der kan svare igen, men de har ikke nok. Så derfor bliver det en meget ensidig kamp. Og mens prøjserne simpelthen i løbet af marts begynder at bombardere mere og mere og mere, og til sidst mange tusind granater om dagen, ja, så graver man, nu sagde jeg skyttegravskridt, så graver man faktisk en lang række skyttegrav, så man får tættere og tættere og tættere og tættere på de danske skanser. Prøjserne er meget nervøse for det her angreb, som de er ved at planlægge. Tabstallene kan gå hen og blive utroligt store, og man diskuterer, skal vi løbe 600 meter? Nej, siger kong Wilhelm i Berlin. Vi skal endnu tættere på, vi skal minimere tabene, og da vi når frem til den 18. april, ja, der er prøjserne gravet sig 300 meter frem mod de danske stillinger, der er mørbanke og ødelagte, og nu regner man med. Og granaterne er havlet ned over Dybbølstillingen den 18. april. Lige bliver ved, bliver ved, bliver ved, indtil klokken 10, så bliver der fuldstændig stille. Det kunne kun ende på en måde. Der stod 11.000 danske soldater i Dybbølstillingen den dag. Og vi skal høre om tre af dem nu. Så vi begynder med ham, som vi kan se her, Jens Larsen. Han var en 29 år gammel på det tidspunkt. Han var møller, han var landmand. Både Hellum i Jørgen, flere end 300 km væk. Hvordan endte han med at befinde sig i allerforreste linje? Jamen, han er sådan set et af mange af tragedierne i den her krig set med danske øjne, fordi Danmark var som sagt tidligere jo ikke parat til krigen. Man havde simpelthen en meget, meget lille stående her. Man havde 12.000 mand, og det var alt for lidt. Så man blev simpelthen nødt til at indkalde de gamle årgange. Det vil sige, i det her tilfælde, dengang når man var 29 år, så var man rent faktisk en moden mand. Og mod sin vilje skulle han jo trække en uniform, han havde. Han havde et barn på vej, han var gift med en kvinde, der hed Inger Marie. De havde efter alt, hvad vi kan dømme, et dejligt og varmt ægteskab. De havde fået en søn, og de to drev nu det. To møller rent faktisk ved den her lille landsby Hellum. De havde 10 mand ansatte, og han var sådan set midt i livet. Og så kommer den her, undskyld udtrykket, fordømte krig. Man kan simpelthen se ud af de breve, han skriver hjem, altså nu bliver han jo nødt til at trække ned først, som vi var inde på tidligere, helt ned til Dannevirke. Krigen starter jo om vinteren, og det skal så uheldigvis også være den koldeste vinter i mands minde. Og der har vi så nogle breve derfra, så da krigen er begyndt, og han er noget, der hedder 22. regiment.
Og der har vi altså de her breve, hvor han skriver tilbage til sin, til sin kone, at altså, der er temmelig koldt hernede, og der var jo lige to mænd, der døde over en strengelse, fordi de var ved at bygge skans. Og så spørger han ellers til kornpriserne, hvordan er kornpriserne derhjemme. Det kredser hans tanker om, og hans tanker på det tidspunkt i den første fase af krigen kredser også om, hvordan skal det gå, min elskede Inger Marie, fordi hun er gravid, hun skal føde. Og han er jo bange for, på det tidspunkt med rette, at det ikke er ham, der skal dø, men at det er hende, der skal dø. For på det tidspunkt, det er måske noget, man ikke taler så meget om, men der døde altså flere kvinder i barselssalen end mænd på slagmarken. Så hun var rent faktisk den, der var mest udsat. Men hun kommer igennem fødslen, og hun spørger ham. De får en lille pige. Niels, hvad skal hun hedde? Og han svarer uden tøve i et brev. Hun skal hedde Marie efter dig. Hvornår begynder hans toner i de breve at skifte? Hvornår begynder det at blive dystert og mørkt? Altså, det er jo på en måde, at det er dystert og mørkt lige fra begyndelsen, men han forsøger på mange måder også at skjule det hårde soldaterliv over for dem derhjemme, så de ikke bliver bange. Og man kan sige, for Danmark starter krigen jo sådan set også med en form for sejr. Det svarer jo lidt til ved Dannevirke, at man stiller sig op, forestiller en stor fodboldfinale, og så kommer prøjserne parat til at gå ind, på, ind i arenaen, og så er Danmark væk, så er det danske hold væk. Det er jo det, der skete, da man forsvandt fra Dannevirke, og man simpelthen overrumplede prøjserne så meget, at danskerne får en længere periode med ro op ved Dybbøl, hvor man rent faktisk også skal udbygge skanserne, og prøjserne er i vildrede. Og på det tidspunkt, der er brevene jo relativt lyse hjem, altså de er på forpost, de står ude i skanserne, men i februar sker der ikke meget, men så efterhånden i løbet af marts bygger bombardementet sig op, og da vi når ind i april måned, jamen der er det, altså man er simpelthen udregnet, at der falder flere granater tættere på, ved Dybbølfronten, end der gjorde ved de værste frontafsnit under 1. verdenskrig, fordi det er så kompakt en front, så hver dag mister den danske hær 20, 30, 40 mand dræbte mindst og 100 år. Og det begynder han jo selvfølgelig også, eller det præger alle ved fronten. Så hans breve bliver også mere og mere dystre, kredser også om døden, kan man mærke. Og han slipper heller ikke for døden. Nej. Han skriver tilbage et brev den 17. april til sine venner. Han kalder dem mine uforglemmelige venner. Og der beretter han simpelthen om, at altså hvor slemt er der, at hver dag væder hans kammerater jorden, og han kredser selv om den her tanke. Kommer jeg selv til at overleve det her? Han er ikke klar over den 17. april, at det er hans sidste fulde dag i live. Hvorfor tog han afsted, Tom? Hvorfor? Altså det er en 29-årig mand, der karrieremæssigt, han kommer fra trængekår. Det går ham rigtig godt på det tidspunkt. Ja. Han har et landbrug, der er en mølle. Det er 300 km væk, og det var et par år inden man anlagde E45, så det var også en god rejse, det ved. Det var langt. Der var holstenere, der blev indkaldt, som sagde, niks, vi tager ikke det op, vi har ikke tænkt os at gribe et forlader, kan være ret mod her, vi egentlig håber vinder. Hvorfor tage den her Møller fra Nordjylland overhovedet sted? Hvorfor bliver han ikke væk? Jamen, han er ikke i tvivl. Altså, han føler, det er hans pligt. Altså, i den forstand kan man sige, at hvor holstenerne, altså, som jo var en del af det her danske kongerige, de følte sig jo i høj grad efter ham tyske, og følte ikke, de havde nogle loyalitet over for den danske konge, men på det tidspunkt var fædrelandskærlighed i høj grad forbundet med følelsen af, jeg skal tjene mit fædreland og min konge. Og man kan sige, at i løbet af 30'erskrigen, altså den krig, der kom før 1848-50, ja, der havde man faktisk indført værnepligten. Og det var simpelthen ikke noget, du som almindelig landmand, bonde, stillede spørgsmålstegn ved. Når autoriteten kaldte dig, så tjente man også. Så på den måde ser man ikke i brevene, at han stiller spørgsmålstegn ved, om Danmark skal gå i krig, men han er bare sørgmodig over, at han skal afsted. Vi ved ikke, hvor han faldt. Nej. Vi ved heller ikke, hvor han ligger begravet. Vi ved, at han efterlod sig kone og to børn. Hvad gjorde det til ved deres liv? Jamen altså, for det første vil jeg lige parentes indskyde, at han tilhørte, som sagt, det 22. regiment, og det lå helt fremme den 18. april, altså det blev stort set udslettet, det regiment. Ud af 1100 mand mister det regiment 900, altså såret og døde til fangetagen. Og det er så voldsomt det slag, at man ikke, altså der er mange, der bare forsvinder på slagmarken. Vi har jo de her store
massegrave, der ligger deroppe. Og han forsvinder bare. Så vi ved ikke, hvor han er henne, og det ved Inger Marie jo heller ikke. Så i begyndelsen håber hun jo mod alle odds, at han på en eller anden måde er i live. Han kunne jo være blevet taget til fange. Der kunne gå lidt tid. Det var før man kunne sende sms-beskeder hjem. Så der kunne jo gå lidt tid, inden hun hørte om ham, eller fra ham. Men månederne går, krigen slutter, og han kommer ikke hjem. Hun skal leve på en enkepension, den er meget, meget lille. Hun må opgive møllerne. Hun bor i et beskedent lille hus. Og hun låser aldrig nogensinde døren. For skulle han en dag komme hjem, skal der ikke møde ham en ulåst dør. Tak for landsoldat. Ja, lad os lige. Den tak for landsoldat fra de glade dage i, efter første Slesvigske Krig. Vi skal videre med en historie mere, Tom. Og hvis man synes, at historien om Niels Larsen var trist, så bliver det værre med. Manden her hed major Ernst Schau, var 37 år. Han skrev rigtig mange breve hjem, ja, til sin elskede kone, Fride. Og det er blandt andet takket af de brev, at du efterhånden måske er den i verden, der kender ham bedst og kan sætte dig ind i hans tanker. Og så kommer jeg til at tænke på, lige nu der kører der en dokumentar på TV2 om den mand, der hedder Sidney Lee. Og ikke at han har så meget at gøre med 1864. Men her der har man brugt kunstig intelligens og de ting, han har sagt til at skrive. Man kan simpelthen genskabe hans stemme, så han taler til os fra døden. Hvis du kunne genskabe, gøre det samme ved Ernst Schau, hvad tror du, hans sidste ord havde været, da han lå døende på lazarettet mellem feberkramperne i Flensborg? Hvad havde hans sidste tanker været? Det havde været Fride. Det er der ingen tvivl om. Han havde tænkt på sin familie. Han var en også religiøs mand, så han havde også udtrykt håb og en inderlig tro på, at han ville se sin familie igen i det hinsides, som man talte om dengang. Så han ville have nævnt sin kones navn, sine børns navn og sin mors navn. De tre, de tre enheder var hans mor og hans kone, og børnene var meget, meget tæt knyttet til. Ja, Schau blev født i 1826 i Odense. Hvad var det for en familie, han blev født ind i? Jamen, Ernst Schau er jo en helt anden karakter end ham, vi lige mødte, Niels Larsen. Ernst Schau var professionel soldat. Han blev født ind i en officersfamilie, ganske enkelt. Og der var aldrig tvivl om, at han også, ligesom sin far, skulle være officer sammen med sine seks brødre. Det er utroligt ved den her historie, at det var en stor familie. Hans mor, Dorothea, havde født alt i alt otte børn, og herunder syv sønner, som alle endte med at blive officerer, og som alle endte med at få krigserfaring. Som ganske unge var de her drenge, han har kaldt dem, med i treårskrigen, som jo var en tre år lang krig og fik masser af krigserfaring. Der var bare det med den historie, at det var krig, så der var flere af dem, der døde. Og da vi når frem til, altså i treårskrigen, der er også nogle, der døde sygdomme på kasernerne. Tyfus var meget udbredt. Men da vi når frem til krigen 1864, jamen der er der kun to sønner tilbage. Det er Ernst Schau og hans lillebror Emil Schau, og de er begge med på Dybbøl. De er begge med i de værste frontafsnit. Og det er måske det eneste positive at sige, det er, at de dør der ikke af tyfus, trods alt. På det her tidspunkt, jeg mener, at det var den, må du rette mig, hvis jeg fejl, men den første krig, hvor den ene part rent faktisk mister flere på slagmarken end af sygdom, ja, blandt soldaterne. Så de er stadig til stede, da de skal i krig i 1864. Som du selv siger, han havde krigserfaring. Han var fra en krigsfamilie, Ernst Schau. Var han mere
nervøs ved den her krig? Kan man fornemme det i brevene? Klart var han mere nervøs. Han var jo også far, han var 37 år, og igen på det tidspunkt er man jo en ældre herre, når man er 37 i den tidsalder. Han havde sine to børn, han havde sin elskede Fride, og det, altså det er ganske rørende at læse deres brev, fordi der er så meget ind kærlighed mellem de to. Så på en eller anden måde, så havde han jo langt mere på spil. Altså der er jo det, at sådan en ungdomskodhed, så er der mange af de her unge officerer, unge soldater, der så, apropos det der, de blev spillet, altså dengang jeg drog afsted, på krig som noget lystigt, og noget, vi skal op og blive rigtige mænd i, men som oplevede grumme ting, det gjorde han også under 3-årskrigen, der havde Ernst Schau både jo mistet en bror, men i den grad også set krig, altså 3-årskrigen. Nu er det et andet 64, vi taler om, men 3-årskrigen var jo også en utrolig blodig krig. Der var ikke ret meget dengang, jeg drog afsted, stemning på selve slagmarken. Så han ved jo, det her er blodig alvor. Samtidig, modsat vores tidligere soldat, altså Niels Larsen, så er han, skal vi sige, mere veluddannet og mere politisk bevidst. Og han tror ikke på krigen. Han ønsker ikke krigen, altså han gør sin pligt. Men han var ikke nationalliberal. Han mente, det var hovedløst at kaste Danmark ind i den her krig mod så stor en overmagt. Så som professionel soldat kunne han jo også hurtigt regne sig frem til, det her, det kommer til at gå galt for rigtig mange af os. Det gjorde det blandt andet for hans bror. Ja. Han døde den 18. april, og det gjorde det for Ernst Schaus søn. Han blev skudt den 18. april. Selve der, hvordan han kommer af dage, hvordan skete det? Altså, jeg kan lige parentes nævne, at altså Emil, den noget yngre bror, han er nede med noget af 3. regiment, og han er så tæt på Sundeved. Han får en kugle i maven under tilbagetrækning, og dør stort set på stedet. Ernst, han er med i 8. brigade, det vi faktisk så noget af her i filmindslaget, hvor man forsøger at standse den preussiske fremrykning med sådan et også nærmest selvmorderisk modstød. Og der er tabstallet på dansk side utrolig store. Ernst Schau forsøger at skærme om den danske øverstbefalende, general Duplan. Og der er preusserne altså allerede på vej, man er væk fra Dybbølmølle, og på det tidspunkt kommer preusserne i store tal og skyder simpelthen løs. Og Duplan, han bliver ramt og dræbt, altså generalen. Og Ernst Schau, han bliver ramt oppe i lårmusklen og lårbenet, den øverste del, og kan simpelthen vælte om, kan ikke bevæge sig længere. Og det er så, altså det er jo tæller ret store kugler dengang, så det smadrer hele det her lårben. Så han er hårdt såret, kommer på lazaret, bliver fragtet hele vejen ned til Flensborg, hvor man har et store tyske lazaretter, og han får det, man kalder sårfeber, altså der går betændelse i såret, og samtidig så forsøger man sig med den eneste mulighed, nemlig at fjerne benet, så han bliver simpelthen amputeret helt heroppe, stort set ved lysken. Og der ved han hurtigt, hvor det bærer hen, og skriver jo til Fride, og vi har brevet, og det er så ikke det brev, men der kommer et lidt senere, lige præcis det der, det får han skrevet få dage efter slaget, hvor han ligger dødssyg, benet er amputeret, han har feber, han skriver til Fride. Hvad skriver han til Fride? Han skriver, alt er godt, du skal ikke være nervøs. Jeg skal nok klare det, men hans skrift er så skrøbelig og så tynd, at hun kan mærke, at der er noget galt. Så hun tager færgen, som hun rent faktisk betaler, dampskib hele vejen fra København til Flensborg, og ankommer et par timer for sent, da han døde. Han efterlader sig sin kone, han efterlader sig også sin mor, og da han dør, så er han jo så den sidste af alle hans 7 børn, ja, der forsvinder. Og hun har skrevet et meget smukt brev til ham også. Den 13. april, der skriver hun blandt andet, jeg kan ikke ofte nok sige dig, at du er min kæreste her på jorden, og jeg kan ikke tænke mig livet uden dig. Om jeg så blev 80 år, så fulgte jeg dig, hvor du går hen. Kuglerne kan ikke ramme dig. De vil respektere dem, der er genstand for en elsket kone og en gammel moders kærlighed. Ja. 4 dage efter mister hun sin søn. Ja. Og det er jo det, der er ved krig og ulykker, det er jo, altså, det skaber jo så mange ringe i vandet, så man kan sige, det er en historie om en professionel soldat, som måske gik ind i en branche, hvor han vidste,
han kunne miste livet, men det er også en historie om en mor, der nu har mistet 7 sønner. Det er en historie om en enke kone, fru, som er tilbage, som har 2 børn, som, hvor man ikke er der længere. Og det er, jeg har mødt efterkommerne til Ernst Schau, og de taler stadig meget om ham, og til Emil Schau, fordi den slags aflejrer sig i generationer. Den her historie slutter ikke med dem, vi ser her. Den slutter måske aldrig rigtigt. Der går mange generationer, før det udviskes. Så krig i yderste konsekvens har nogle enorme konsekvenser. Ved vi, hvad der skete med konen? Hvad skete der med hans gamle mor, efter han var gået bort? Jamen altså, vi ved faktisk ikke ret meget om hende, eller jeg har ved ikke så meget om hende. Andet end, at der er nogle øjenvidneberetninger, altså hvor nogle venner møder faktisk moren og Fride sammen, og de ser begge, som vedkommende skriver, så forgrænnet og nedslidt ud. Altså, Fride, som I ser her, var kendt som en meget, meget smuk, livlig kvinde, og hun, det er som om hun i den her øjenvidneberetning, vi har fået, som om hun har mistet livsgnisten. Thank you.
Det haver så nylig en regnede. Dengang 18. april 1864 i dit tøde, der var det granater, der faldt, og din oldefar var en af dem, der stod i blandt. Jeg kunne godt tænke mig at indlede med at give ordet til ham, for du sidder med et par linjer fra et brev, han skrev den 19. dagen efter. Ja. Vil du prøve at læse det op? Og så med Toms ord i mente, så kan vi tænke på, at han faktisk var i det tredje regiment, tæt på Emil. Alt 19. april 1864. Mine kære forældre. Den foregående sørgelige dags besværligheder har jeg lykkeligt overstået. Efter 14 dage ikke at have været i seng, og efter at have tilbragt flere nætter og dage under åben himmel, lå vi i går formiddag til det dejlige vejr og varmede os i solskinnet, samt fik en smule søvn, som vi så længe havde savnet. Jeg skulle for første gang i lang tid have noget god varm mad, stegt flæsk og kartofler. Men just som kokken kom med maden, blev der blæst alarm. Kuglerne piv allerede om ørerne på os. I en fart kom kompaniet på benene og rykkede frem under en voldsom regn af spidskugler og granater. Preusserne havde da allerede taget skanserne og rykkede rask frem mod os. Vi besatte de nærmeste hegn og forsvarede os så godt vi kunne, fra hegn til hegn og fra gård til gård. Folken var ikke gode at få frem. Jeg måtte bruge alle knep. Endelig blev der blæst retræte, da vi var næsten afskårne, men i midlertid løb min løjtnant, og med ham folkene tilbage. Da jeg så, at jeg var alene, sluttede jeg mig til en anden deling, der tabert holdt stand. I midlertid så jeg pikkelhuderne myldre frem fra alle kanter i ca. 50 skridts afstand. Da jeg hellere ville skydes end tages til fange, gav jeg mig på flugten. Som Guske lovede, lykkedes imod al forventning. Uagtet preusserne sendte kugler i massevis efter mig. Det var underligt at løbe mellem de stakkels døde og døende, uden at kunne hjælpe dem. Han overlevede den dag, din oldefar. Det har jo kæmpe betydning for det her interview, for han havde ikke fået din oldemor på det tidspunkt, eller din bedstemor på det tidspunkt. Han var med ved preussernes overgang også til alt. Den oplevelse, hvad var det for et menneske, der vendte hjem fra den? Jeg tror, det korte svar har været, at det var et menneske, der ikke vendte hjem. Han forlod jo egentlig sin læreplads, hvor han var i forstelev på Nordsjælland. Brugte nogle år i militæret og blev kaptajn, og så emigrerede han til USA, hvor han blev korporal. Ved man, hvorfor? Beskrev han, hvorfor han emigrerede? Hvorfor han efter at have overlevet den her ulykkelige krig, vælger ikke bare at flygte, kan man sige, tilbage væk fra slagmarken, men væk fra sit fædreland? Jeg tror, at området har været fuldstændig tabt for ham. Det her med at vende hjem, jeg tror ikke, han har kunnet kende sig selv. De ting, han beskriver, det er en følelse af tomhed. Det her med at gøre eksercitser og gå parade og gå til officersmiddag, det er tomt på en eller anden måde for ham. Så nej, han beskriver ikke præcis, hvorfor. Hans søster blev forfatter og har skrevet en meget, altså utrolig kritisk bog over for 1864. Hvis du skulle komme med dit bud, hvad tror du, det er, der har ændret sig i ham? Den der tomhed, du beskriver? Jeg tror, det har været svært at forholde sig til de ting, han har været nødt til at gøre under krigen, og til alle dem, der ikke kom med hjem. Jeg kan jo ikke sige, at han har haft PTSD. Det kan man jo ikke. Det var heller ikke noget, man opererede med på det tidspunkt. Der skulle man tage sig sammen. Der havde man højst granatschok, ikke? Men er det det, du fornemmer? Ja, det er absolut dag, at han har haft? Ja, det er absolut det, jeg fornemmer. Hvordan kan du fornemme det? Den her rastløshed, faktisk. Ikke kunne vende hjem, ikke kunne slippe det, skrive lidt i sine breve om at håbe at blive et bedre menneske på den anden side af alt det her. Og du falder jo over den her historie. Du bliver grebet af den ved et tilfælde. Du bliver grebet af den, fordi du på et tidspunkt fortæller et familiemedlem om din egen drøm. Ja, som altså, min ældste søster er jo lige født 80, fordi min far var født i 1920. Så vi har en meget stærk kultur for at fortælle om alle vores familietraditioner og alle vores familiemedlemmer, fordi vi jo har mistet en del af dem. Så jeg sad med min søster på et tidspunkt og fortalte, at jeg havde sådan lyst til at være cowboy, da jeg var lille. Det var en meget lang karrieredrøm, hvor jeg ville være sheriff, jeg ville være Lucky Luke, og jeg ville smide skurke i spjældet. Og det var sådan virkelig hårdt slag mod de der karriereplaner. Og så sagde hun, at jeg synes, du skal læse de her breve, fordi vores oldefar blev cowboy. Og så var der mange ting i dem, der bare ramte utroligt stærkt. Også sådan hele den her måde, han tænkte og føler på. Og han føltes bare utroligt nær, og han føltes meget velkendt. Og jeg har siden lært nogle af hans andre efterkommere at kende, og vi har meget den samme følelse med ham, så det er lidt sjovt. Så du er faktisk i gang med at lave en dokumentar om
din oldefars historie. Og ja. vi har et lille klip med, vi lige kan prøve at se fra den. Kære oldefar. For lige et stykke tid siden gik jeg i dine fodspor til et sted, hvor du mødte en stor smerte, da du var ung. Brevene hjem til din mor og far fandt deres vej til mig også. Godt 150 år efter du skrev dem. Og jeg fornemmede det så stærkt. Som om dine oplevelser havde sået frø i dine børn. Fra din datter Alice til hendes søn Jesper. Til mig som er Jespers datter og dit oldebarn. Som om du var forbundet på tværs af tiden. De modede slagmarker, du så dengang du var der, er dækket af græs og blomster nu. Byen og den gamle mølle er genopbygget. Larmet lød forårssolen, hvor skanserne lå, og fuglene byggede redder uden tanke for granater og kugler under jorden. Jeg tænker på, hvor mange venner du måtte sige farvel til, og om det ville trøste dig at vide, hvor pænt de var blevet begravet. Dem, du kæmpede imod, havde givet dem grav og skrevet smukke ord på gravstenene. Jeg tror, vi havde glædet dig til at nyde at vende tilbage til dem, men jeg har også en følelse af, at jeg nu er nok tabt for dig. At en del af dig blev væk der, indtil du fandt den igen. Din kærlighed til naturen og din styrke og din sårbarhed, din store empati og din stærke udlængsel er gået i arv. Længsten efter at trække vejret frit og kaste alting af sig. Længsten efter lige præcis det horisont, du fandt ud i, har siddet i mig altid. Fra jeg så dig på film som barn. Er det ikke mærkeligt? Længe før jeg læste dine breve. En længsel mod de steder, du rejste, den tid, du levede i, længe før jeg opdagede dig. Jeg har tænkt mig at følge din vej lidt videre, for den kalder også på mig. Jeg ved jo ikke, hvem eller hvad der er for enden af den, men nu kommer jeg. Det er 159 år siden, at din oldefar Jørgen Daniel Bruun som 21-årig drog i krig i 1864. Han overlevede, mange gjorde ikke. Hvorfor er det, vi skal tænke på? Hvorfor skal vi overhovedet tale om det så lang tid efter? Jamen, det kan jeg godt forstå, at du spørger om, for det er jo vældig lang tid siden, så hvorfor overhovedet mødes? For mig, 24. februar sidste år, da jeg vågnede der og så nyhederne med Ukraine, der var blevet invaderet, min allerførste tanke, det var jo, okay, men mine børn, de er jo for små, de bliver ikke sendt afsted. Og så var tanken, at det er jo, så er det jo nogle andre børn, der skal afsted nu her. Jeg tror, det, der er så frustrerende ved at dykke ned i det her, det er at se, hvor tit vi gentager historien. Og hvor mange menneskelige tragedier, der kommer ud af det. Og når alt kommer til alt, nogle af de ting, der gjorde så stort indtryk ved Toms bog, det var også beretningen fra feltlasaretterne. Jeg græd igennem de her kapitler, ikke? Men beskrivelsen af de døende, der ligger, der ikke taler om... Vi burde jo få det ned til ejeren, det ville jo være det korrekte for os, men de lå og kaldte på deres mor i deres sidste øjeblik, ikke? Jeg tror, vi er så privilegerede, at vi lever i tider, hvor vi ikke har kendt krig i de danske gader, og det snyder os. Altså i forhold til, nu er jeg måske også bare præget af, at jeg har haft en far, der var i modstandsbevægelsen, men jeg har altid følt krig være tæt på, eller i hvert fald, at freden var skrøbelig. Og jeg tror, så længe vi ikke formår at tage det alvorligt, at det er noget, der faktisk skal værnes meget aktivt om, så er jeg meget bange for, det gentager sig. Tror du, din oldefar forstod det på en anden måde, efter han var kommet ud af krigen, efter han sad i USA? Jeg tror, han har været i mental undtagelsestilstand de første mange år. Og han endte ude i ørkenen på et meget langt eventyr. Det tog ham mange år, før han blev menneske igen, og år før han fandt en oldemor og kunne gå ind i at lave en familie. Hvis man havde spurgt ham dengang, kan lærerne af det her være, bør den være, at krig er et værktøj, vi skal holde os fra? Hvad tror du, han har sagt? Jeg tror, problemet vil være, at det er det samme svar, du vil være nødt til at give i dag. Og det samme, der også bliver refereret. Hvis de andre går afsted og slås, og man faktisk er truet på sin overlevelse, så vil man være nødt til at gå med. Edith Tvede og Tom Buk-Svendt, tusind tak for at komme og fortælle om tre soldaterskæbner fra 1864. Tak skal I have.
kunne det være fint at have mig til sidst som historiker, der binder det, vi hører der sammen. Jeg tror, vi kan binde sammen, men jeg har ikke haft en stor oplevelse af, at jeg holdt foredrag og få præget ud fra det. Skal jeg så ikke bare give dig en sidste afslutning? Så jeg siger, hvis du har lyst til det. Sker det videre til dig? Ja, det skal nok være der. Ja, det hedder det. S. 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 N. N. I. Yes. Jamen, så synes jeg, at det er fint her. Det er det jo. Ja. Ja. Har du kæmpet dig igennem bøgerne? Ja, hvad er det? Hvad siger du? Nå, så du er simpelthen med til at holde mig i live. Ja, så tak da. Jeg har lige lidt at sige til Frit Land. Sangen er både en hyldest til Danmark, og så på samme tid er den også en kritik af Danmark og danskernes opfattelse af selvtilstrækkelighed og frygt for det fremmede. Lad os synge den. Friland, Friland, bestå. Dine brødre er borte, dine søstre sover sult, så du må være stærk og stå ret. Ryster du på ham, ja, så vælter det jo ind. Årets grænser ind i stuen i min. Vi skal kaste os i bøgerne, slå kysten ind. Fri land, fri for selv. Som på, der rærer mig på din tår, er det smukkeste lov. Og mystik besøgerne, at dem til venstre, de dog i krig.
160 år senere, der er vi ikke færdige med på den ene eller anden måde at bekrige hinanden. Det er et vilkår i menneskets historie. Det har det i hvert fald vist sig at være. Krige, der er til adskiller sig fra hinanden, men med 160 års mellemrum, med det vi ser i Ukraine, som Tom Buk-Swienty var inde på, også har nogle similariteter. Altså, vi går i krig for det samme. Hvem skal have lov til at bestemme over hvem, hvilke dele af verden hører hvor til? Fælles for de her krige er, at de begynder, når dem, vi har givet magten, træder sammen og beslutter sig for at gå afsted. Danmark har sagt ja til en amerikansk anmodning om militær bistand i Afghanistan. Mærker man respekten for de danske soldaters arbejde. Og I er med til at vise, at også et lille land kan gøre en forskel. Der er nu krig i Europa. Og dengang som nu, så er det soldaters liv, der udgør de her krige, og krigene koster soldaternes liv, påvirker dem på den ene eller anden måde. Vi har nu repræsentanter med, faktisk fra hele den her periode, kan man sige. I har alle sammen været udsendt, både tilbage i krigene i 90'erne, og senest, Rasmus, så har du været afsted i Irak. Vi skal høre fra både Lars Peter og fra Kim om lidt, Rasmus, men vi begynder med dig. Du er 23 år gammel. Så du er den yngste her på scenen, men ikke så forfærdeligt meget ældre end dem, der går her på skolen til daglig. Du er fra Hornslet, nord fra Aarhus, men du har lært, hvordan man siger goddag og farvel på sønderjysk, ikke? Morgen. Lige præcis. Og hvad må der ikke være på en øl, hvis den skal smage godt? Ja, selvfølgelig. Lige præcis. Så du er efterhånden en ære sønderjyde, kunne jeg godt tænke mig at kalde dig. Krigen i Irak begyndte i 2003. Jeg tror måske, der er mange, der ikke endda var klar over, at de stadig var til stede i krigen. Da du blev sendt afsted sidste efterår, hvad var din opgave? Hvad var det, I skulle ud at lave? Jamen, opgaven var force protection, eller sikring escorte. Så NATO, de stiller en masse eksperter til rådighed, så det kan være alt fra krigens love, det kan være sanitet, det kan være alt muligt. Og så vores opgave så at fragte dem til møderne, hvor de så kan rådgive det irakiske forsvar. Var du nervøs, da du skulle afsted? Nej, jeg følte, vi var rigtig godt klædt på, og det er jo ikke et brandpunkt længere, som det før tid har været, så det er jo rimelig trygt. Men når du så skal fragte de her mennesker ud til, altså hvordan foregår det sådan rent lavpraktisk? Jamen, jeg har nogle biler, de er panseret beskyttet, og så er der en masse forarbejde med ruter, der er hvem der skal med i bilerne, og hvor de skal være, hvad for materiel der skal med i bilerne. Så der er jo det mere praktiske på dagen i forhold til klakker, gevær og andre sikkerhedsudstyr. Du valgte at blive konstabel, altså at få en professionel kontrakt i forsvaret, blandt andet for at kunne komme på sådan en udsendelse der. I første omgang, hvad var det, der fik dig til at søge mod forsvaret? Du kommer jo ikke fra en militærfamilie, gør du det? Nej, det gør jeg ikke. Jeg startede med en værnepligt i Livgarden. Det var både de blå vagter, hvor man står på Amalienborg, og det der træk ind. Det var en spændende oplevelse, at kunne få noget livserfaring ud af. Og hvad var det der? Altså, var det eventyrlysten, eller var det, jeg skulle ud og redde verden, eller? Til at starte med var det bare en oplevelse, og så blev man jo bitterne. Det var pisse fedt arbejde, og gå med gevær og ud i skoven og ud og lege. Og for os, der trak verdens største frinummer, hvad er det, der er så fedt? Jeg tror, det man skal være ude i det for at få rigtig oplevelse, men altså, det er jo bare røde kinder og lækker solskin. Også når det regner, så er vi stadig i smilbukserne. Og der er et eller andet specielt sammenhold, ved jeg også, at I to næste, I kommer ind på. Kan du allerede beskrive, altså dem, som man bliver udsendt med, også i en situation, hvor, som du siger, der er ikke krigssituation i Irak lige nu. Altså, man danner nogle bånd, eller hvordan foregår det? Det gør man helt klart. Også fra værnepligten, der har man også nogle rigtig stærke bånd, som man stadig snakker med i dag, 3 år efter. Altså, man lærer bare hinanden at kende på en helt anden måde, når man bor på 1 kvadratmeter og skal lytte på den anden prøve hele dagen. Så kan man næsten lukke på det, hvad de har fået spist ind og så videre. Ja, så bliver man selvfølgelig venner. Det kan jeg godt forstå. Selvom det er et område, en udsendelse, som du også siger, der måske ikke bød på sådan åbenlys far, i hvert fald på papiret, så skulle lige deres udsendelse skulle jo igennem de samme ting,
som på alle andre missioner. I skal blandt andet skrive jeres sidste vilje. Hvordan foregår det? Jamen, sidste vilje, den er jo optordelt, så der er det meget praktiske i forhold til, hvem der skal bære en kiste, hvad der skal synges i kirken og sådan nogle ting. Og så er der den et mere emotionelt, hvor det er simpelthen dit farvel til nogle grupper. Så det kan både være din familie og dine venner. Men prøv lige at fortælle mig, hvis du tager den praktiske først, hvordan er det? Hvad tænkte du, når du sidder som 23-årig og skal skrive, hvis jeg går bort, så vil jeg gerne have, at det skal spilles der, det skal min begravelse, det skal synges eller sådan? Jamen det var faktisk meget lige til, synes jeg. Det var mere bare krydsagen skema næsten. Så ja, det var den del var meget faktisk meget. Det er der plagegæste, hvor du ja, det var faktisk meget lige til. Men det var mere den anden, der virkelig trak tænder ud. Hvorfor gjorde du det? Jamen det er jo, man kommer virkelig tæt på døden der. Altså man skal virkelig gøre nogle overvejelser, når man ikke har tænkt, man skulle. Ja. Hvad er overvejet? Jamen det var, hvad skal jeg sige? Hvad skal mine sidste ord være for min familie? Mine venner, hvad skal de huske mig for? Hvad kan jeg huske for dem? Hvad er mine gode minder ved dem? Det giver noget videre til dem. Det bliver på en eller anden måde, selvom det måske ikke var med din egen mor og mission, så bliver det vel virkelig der? Det gør det virkelig, ja. Hvad gjorde du med de breve, da du kom hjem, og det var godt? Jamen, de blev sendt til forsvaret, så fik de lov til at brænde dem sammen med alt muligt andet. Så man, du skal igennem den proces, hvis du skal udsendes igen? Ja, lige præcis. Der er jo sket mange ting på kort tid jo. Nye minder, nye ting, jeg synes, der er vigtigt. Ved du, om du skal udsendes igen? Jeg håber det. Nu vil vi se, hvad der kommer. Og det kan godt være, det er et rigtig civilist spørgsmål. Det her, det er det formentlig. Men sidder man og tænker over, altså kigger på verdenssituationen og tænker, det her kunne jeg godt tænke mig hen, eller der vil jeg gerne være med til at gøre en forskel, eller det. Eller er det, venter man på, at der bliver sagt, det er den vej, og så er det den? Jo, man har selvfølgelig nogle håb og tanker i forhold til, hvad man gerne vil opleve. Men ja, når pligten kalder, så skal vi nok troppe op. Du er 23 år gammel. Her, der sidder ved siden af dig, han kom i forsvaret nogle år, inden du overhovedet blev født. Nu har vi snakket om det der med, Edith Tvede var inde på os, at lære af historien. Tror du, det kan lade sig gøre at lære af historien på en måde, så man undgår krig? Jeg ved ikke om undgå krig, men man kan jo lære historien, så man kan agere bedre og tage nogle bedre beslutninger, politikerne og så os selv, i forhold til hvad, i sociale medier og sådan noget. Det er jo en stor effekt på andre folk også. Så vi kan godt lære som menneskehed. Helt klart. Rasmus Ejersen, tusind tak skal du have. Lars Peter Lauritsen, nu kom ind, jeg fik en nærmest kaldt dig gammel, det må du undskylde. Jeg skulle selvfølgelig have sagt seniorsergeant ved Slesvigsk Fodregiment. Når du hører Rasmus Ejersen fortælle her om muligheden for at lære af krig, i hvert fald som vi forstår det som civile, kan vi det? Det bør vi kun, ja. Og vi kan altid lære noget af krig. Vi kan altid lære, hvordan vi ikke bør gå i krig. Men vi skal åbenbart have det flere gange, før vi forstår det. Kan vi lære det, så man undgår det, tror du? Som menneskehed? Det tror jeg ikke meget. Ikke nu. 1000 år måske, ja. Hvorfor? Ja. Vi er tungene. Det mener du? Det mener jeg. Og hvad bygger du det på? Gentagelse? Jamen, nu har vi jo været i krig, jeg ved ikke, mange gange efterhånden. Og det er jo de samme ting, vi går i krig om tit og ofte. Territorier. Gamle af så var det kvinder. Nu er det territorier, hvem der har mest ret. Olie. Råstoffer. Det er det, vi slås om i dag. Vi kan ikke finde ud af at deles om tingene. Ja, så der går nok 1000 år, før vi lærer det. Rasmus Ejersen, han var, hvad sagde vi, 22 år, da du blev sendt afsted. 23. Det vil sige et par år ældre end Edith Tvedes oldefar, da han drog afsted. Din historie, hvis vi skal drage parallelt, da du blev udsendt, du blev udsendt 7 gange, hvis jeg husker korrekt. Var du mere på samme alderstrin som Ernst Schaum, som vi så den 37 år med jorden, der var familie derhjemme osv., ikke? Første gang, der var jeg 22. Første gang var du 22 også? Ja, så der var en bitte fløs, der skulle ud og opleve eventyr. Der handlede det ikke om at redde verden? Jo, lidt, men eventyr, det trak mest. Ændrede det sig, fordi jeg ved, du var i Afghanistan også med hold 6 i 2008. Er det korrekt? Det er korrekt, ja. Og på det her tidspunkt, der har du fået en hustru og en søn også?
På det tidspunkt har jeg en hustru og to sønner. Og to sønner? Nej, og en datter. Og en datter? Bare du godt styr på det, det er vigtigt, at jeg kan. Da du skulle fortælle dem om den situation, du skulle ned til i Afghanistan, hvad sagde du så til dem? Jamen, jeg sagde, at jeg skulle ned og gøre en forskel for de mennesker, der nu var dernede, og forsøge at hjælpe dem til et bedre liv osv. Og så også, at jeg skulle i krig, ja, men jeg skulle ikke ud i krig. Jeg skulle jo ligge nede i bagerste linje og passe på de andre med de efterretninger, jeg kan give dem osv. Og alt det der. Det sagde jeg overret. Den holdt sig ikke helt stik. Troede du, det var rigtigt, Lars, eller gjorde du det bevidst for at skåne dem? Jeg gjorde det bevidst for at skåne dem. Jeg tror ikke selv på det. Jeg ved også godt, at krig flytter sig, så det kan godt være, man tror, at der er stille og roligt der, hvor man ligger, men så lige pludselig sker der et eller andet, så der er ikke fred eller så det lige pludselig bliver farligt. Ikke? Min holdning var, at de skal ikke høre, hvad jeg tror, der kan komme til at ske. De skal tro, at jeg har det godt og sikkert der, hvor jeg er. Det var også det, jeg forsøgte at bilde dem ind. Og hvorfor er det så vigtigt? Fordi det lyder jo nærmest en til en som en moderne udgave af det, vi så med det sidste brev fra Ernst Schau, altså hvor man med så tynd håndskrift, at man kan se på skriften, at han er bange, alligevel skriver det generne. Jamen det er jo, at jeg har en hustru derhjemme, jeg har tre små børn på det her tidspunkt. Hun skal ikke bekymre sig om, hvad der kan ske mig. Hun skal ikke tænke på det, altså vi selvfølgelig skal bekymre sig, men hun skal ikke bekymre sig unødigt. Det er det behov, jeg har behov for, hun er mor for mine børn, hun passer på dem, mens jeg er væk. Kan du selv lave den skelnen, når du er sendt ud? Altså kan du lægge familien derhjemme, om man så må sige, og så være fuldstændig i den krigssituation, du var i? Altså når jeg er på derude, så er jeg på derude, og så lægger jeg familien bag ved mig. Skubber dem ind i, hvad skal man sige, en af de bokser, man nu laver op i hovedet. Ja, for det er mit næste spørgsmål. Hvordan gør man det? Det er jo, som vi snakkede om på et tidspunkt, at man har jo sådan en lille, det har jeg i hvert fald, har jeg fundet ud af, en lille tænd slukknap. Så tænder man for den indre psykopat, går i gang med det, man skal i gang med, og så når vi er færdige med det, så slukker man igen. Og er tilbage til normalen. Og den måde, jeg så også får normalen på, det er ved at vi ringer hjem til min kone og har kontakt med hende og høre, hvad hun har lavet den dag, eller hvad der er sket derhjemme den dag, at de der små ting, der sker i dagligdagen, ungerne har tegnet en tegning, katten har fanget en fugl, eller hvad ved jeg, altså på den der normalitet derhjemmefra ind, så jeg også får en form for normalitet ind, selvom jeg sidder i sindssygt sted. Og du sagde til en, at du tog afsted, bare roligt, vi er langt væk fra, altså, hvis vi er heldige, så kan vi være ude i horisonten et eller andet sted, måske. Det var det, altså, ja. Hvad var det dagen, der skete? Jamen, på lige præcis det hold der var jeg så i, havde vi kampføling i daglig basis, i hvert fald 30 plus dage. Og det var lige fra... Og kampføling for os? Lægmanden. Det var, jamen, beskydning af small arms, det var RPG'er, det var hele målvinden, der blev kastet ind i den lejr, som vi så boede i på det tidspunkt. Som I lå i 30 dage, hvor de skød og skød og skød? Ja. Var der tidspunkt, hvor du sagde, nu er det ved at gå galt? Ikke i øjeblikket. Det var så først bag, at man kiggede op og konstaterede, at der var sgu tæt på den der. Og jeg mener, tæt på. Og er det med den holdning, fordi det kan jo lyde, altså for os andre, det, hvis, ja, jeg skammer under barbering i vores, jeg tænkte, okay, jeg tager afsted i dag alligevel, eller du er en kriger, så gør du det her. Og så er du ved at blive ramt af et projektil, og så tænker du, det er jo sådan lige, det må du være gammel galt for det. Altså, er det den tilgang, man har, når man er afsted? Ja, det er den tilgang. Altså, hvis jeg skal krydre med en syg historie, også fra det, den lejr på det tidspunkt. Det, der sker, det er, at nu kommer de igen, de angriber en gang til, så ser du hele lejren stort set. Alle sammen farer op til den væg, hvor de tunge våben er til. De er jo ikke specielt kloge, de mennesker, så de angriber altid fra det samme sted. Så sjovt nok er det også der, hvor tunge våben står. Så ser du hele lejren far op til den her væg. Den, der kommer først, får lov til at skyde med de tunge våben. Dem, der så ikke kommer først, de løber tilbage fra hende deres kamera, og så står filmen her. Virkelig historie. Så står de der. Så bliver det filmen. Så får man en Netflix-koncert og ser, hvad sker der nu? Ja. Og det var jo...
Altså, det er virkelig historie. Det, og det er den mentalitet, der opbygger, fordi det bliver normalt for os at køre det på den måde. Nåede du det tunge våben, eller stod du med iPhone? Nej, jeg stod og lavede noget andet i stedet for. Nå, hvad lavede du? Jamen, jeg stod jo så og fortalte kommandocentralen, hvad dem ude på den anden side her gang. Du har været i det, som sagt, du har været udsendt 7 gange. Ja. Du har fået børn, din ældste, han er voksen nu. Han er på samme vej? Han er på vej samme vej, ja. Altså, han har været værnepligtig, han er så ved at studere historie nu her. Og så søger han ind som officer her om et års tid eller to. Hvad tror du, du tænker den dag, at det er ham, der skal afsted og siger til dig, at bare roligt, vi ligger nede bag ved, at der sker noget? Jamen, så ved jeg godt, han lyver. altså, jeg har jo de samme ting, får de samme ting at vide i skæmpe system, som han gør. Så der ved jeg godt, at så vil han jo lyve over for mig. Så jeg tror ikke, han kommer til at lyve over for mig, men han kommer til at fortælle det samme til sin mor og sin kommende kone, hvis han vinder på et eller andet tidspunkt. Det er sådan, det er. Hvordan bliver det for dig som far? Så bliver jeg nok lidt mere bekymret, end ellers ville være. Men så har jeg jo noget netværk på kasernen, og nogen jeg kan gå og snakke med om det. Så, slet spil til der på hjemmefronten, og så holde humøret op derhjemme, fordi det skal ham på. Men du er ikke i tvivl om, at du synes, det er en god idé, og er glad for, at han også går den vej? Det er hans valg. Jeg har været glad for at være soldat, er det stadigvæk. Og gruer det også lidt for, at nu er jeg jo lidt ældre herre, så jeg skal nok også snart pensioneres på et eller andet tidspunkt. Hvad skal jeg så lave? Det må jeg jo finde ud af til den tid. Det er rigeligt med korrespondentstillinger på TV Syd, du ringer bare. Godtaget. Lars Bæk Lauritsen, tusind tak skal du have. Kim Andersen, 46 år, udsendt 4 gange. Når du som soldat hører den her melodi, den her sang, Kongernes Konge, hvad er det så, der går igennem ens hoved? Så er der en, der har betalt den ultimative pris, kan man sige, i forhold til at være udsendt. Jeg har ikke selv stået i situationen, men jeg tænker, at der er nogen mand, der har prøvet det. Det er, så vidt jeg har forstået, det I bruger ved det, I kalder ramp ceremony, ikke? Altså der, hvor man sætter kisten og går på det fly, når du skal fragte vedkommende hjem, sammen med altid fejde, når du går. Du slap for at være på udsendelse, hvor du har måttet opleve det her, men du har så selv betalt en pris. Du var udsendt tilbage på Balkan i 90'erne frem mod 2000, og du har PTSD i dag, men du har først lige fundet ud af helt præcis, hvorfor. Hvad var det, der skete? Jamen, i 99 i Kosovo på Hold 1, var vi ude til, eller der havde været i Mitrovica by, en serbisk dominerede by, kan man sige, havde der været nogle etniske udrensninger fra albanernes side på serbernes side, og serberne blev temmelig sure over det, og vi blev nødt til at spærre byen af, og vi har et kompani, der har spærret byen af, og vi kommer frem og skal hjælpe det kompani, men får at vide, at der er forsvundet 8 mand, jamen vi er så lidt ramt, jeg har lige fået at vide, hvordan det er, men vi kan ikke finde de 8 mand, og 2 sekunder. Ja. Skal frem og finde dem, og vi finder dem også.
har fået videre dem, havde de ikke fundet dem, så havde de været dødelige. Så I skal igennem den her kæmpe menneskemængde. I bliver adskilt fra nogle af jeres kolleger. I vader igennem dem, og på det tidspunkt, hvor I når frem til dem, så er de... Og det ved jeg, det er noget, du den dag i dag ikke selv kan huske. Jeg kan ikke huske det. Jeg har fået min psykolog og psykiater. Jeg kan ikke huske noget af det. Men jeg har nogle vidner, som er ved at skrive det hele ned, og så skal jeg have det, som de har i dag, det briefing, med de mennesker 23 år efter. Hvor jeg skal finde ud af, hvad er det rent faktisk, der er sket. Fordi jeg kan huske hele turen derop. Jeg kan også huske, vi er der. Jeg kan huske lygtepæl, hvor det hele sker. Jeg har lige været ude og set den for 3 uger siden, og 4 uger siden, i Kosovo. Men jeg kan ikke huske noget. Og det, der var ved at ske, var, at de var simpelthen ved at blive tæsket ihjel? De var ved at blive tæsket ihjel af de særlige. Og vi finder dem så og hjælper dem, og har fået at vide af den officer, der er deroppe, at vi har reddet deres liv, men jeg kan ikke huske noget. Nu talte vi med Edith Tved om hendes oldefar, og det, at han jo formentlig på det her tidspunkt har haft det, man dengang kaldte granatschok. Men at det nok var noget, han også først fandt ud af efterfølgende, altså han... Du fortalte, at han flygtede til USA, måske også for at komme af med en eller anden udlæggelse, der er noget, der har ændret sig i ham. Da du kom hjem fra de her udsendelser, vidste du på derværende tidspunkt, at der er et eller andet galt? Nej. Jeg knoklede bare videre, kom hjem igen, var i systemet, kørte videre. Fik mig opbygget 6 job lige pludselig, fordi det var min måde at få tingene til at køre på. Altså arbejde sig igennem det? Arbejde sig igennem det, og det har jeg så også gjort inden frem til i dag. Men så smuttede min eks. Kæreste, som i tid så også blev min ekskone efterfølgende fra mig, og lige pludselig fandt jeg ud af, at der var et eller andet, der var galt med mig. Og så blev jeg kørt op til en regimentslæge i Fredericia. Må jeg stoppe dig? Ja. Du siger, hun smuttede fra dig, du fandt ud af, at der var galt. Hvordan fandt du ud af, at der er noget, der ikke er rigtigt her? Ja, men jeg var 14 dage, hvor jeg ikke var på arbejde, hvor jeg ikke selv kan huske, at jeg ikke havde været på arbejde. Altså, jeg kan ikke huske, at jeg ikke havde været på arbejde. Jeg havde åbenbart en undskyldning hver dag, for at ikke komme på arbejde. På et tidspunkt, så står min far i døren og siger, at den er sgu helt galt. Og så det er så sendt til Fredericia. Og der går det op for dig, at det nok er god nok. Du fortæller, at det er et spørgsmål derop for at finde ud af, om du var PTSD-ramt. Ja, til at starte med, der synes jeg ikke ham, den der store, halvtykke overlæg, han havde ret i, at jeg havde PTSD. Det var jeg i hvert fald overbevist om, jeg ikke havde. Men på et tidspunkt, så siger han til mig, om jeg i løbet af de sidste 14 dage havde haft selvmordstanker. Og så sidder jeg sådan, selvmordstanker, hvad han mente med det, ja. Så skar han ud i pap for mig, og jeg havde faktisk ikke haft andet i den tid over, end om jeg ikke havde lyst til at være her længere. Men var ikke konkret på selve tanken om at gøre noget ved mig selv, men så må jeg jo erkende, at det her, det er sgu ikke helt okay. Og ja, så jeg startede hele møllen med at få hjælp, som jeg så løb meget stærk igennem den hjælp, jeg fik. Fordi så startede jeg bare med at arbejde ud af det. Og da vi kom frem til her, hvor alle folk fik corona, så måtte jeg sidde hjemme og kunne ikke arbejde. Og så fandt jeg ud af, at jeg nok i mange år løbet rigtig stærkt. Der havde jeg 8 job. Og nu har jeg så været i behandling de sidste 2,5 år med noget, der hedder ATT i Vejle, som er afdelingen for tortur- og traumeoverlevere, hvor de lige nu er ved at få ryddet op i det, jeg ikke kan huske. Og som gør, at min PTSD får lov til at bestemme mit liv med mange ting. For i dag, som jeg har forstået det, hvis I er, at I har været udsat for noget på en udsendelse, hvis det er en skarp situation, så er det kutyme, så sker det helt automatisk, at man laver en debriefing, finder ud af, hvad er det, der er sket, at der er nogen, der begynder at have nogle mærkelige tanker, noget, der føles anderledes. Det gjorde man vel ikke dengang? Nej, overhovedet ikke. Altså, vi tog hjem i messen i lejren og drak os fulde, hvis det havde været slemt, og så stod vi og grinede af det, og ja, så får man nogle mange altså, syge samtaler, sort humor, og så kører man over det, og så kommer man hjem. Altså, da jeg kom hjem fra hold 1 i Kosovo, der stod jeg, eller hold 2 i Kosovo, der havde jeg stået på en bro, hvor der var 25.000 albaner, der var til lige sure til en demonstration. Og 8 timer senere stod jeg på et værtshus til at drikke øl. Altså det var sådan noget, det var det seneste skift, jeg havde, da jeg var der. Det tror jeg ikke, det sker mere i dag i hvert fald. Nej, så altså, ja, i forvejen er det farligere i byen i Tønder, kan man sige. Jo, det var også. Det er som helt andet. Ja. Men det vil sige, at den debriefing, der egentlig skulle have været lavet dengang, det er den, som de er ved at genskabe for dig nu. Det de finder ud af, hvad er det, der skete dengang. Der er nogle andre, der var med i situationen, som kan fortælle dig, hvad det var. Og så er det i virkeligheden den, der skal gennemføres, den debriefing, så bare 20 år senere. Ja, altså der er ud af dem, som var med i den her, dem der gik op og reddede dem her, der er der 4 mand, der har begået selvmord. Der er, jeg tror der er 5 eller 6 af dem, der er førtidspensionister, hvor en ene faktisk er chef Danbert for holdet, som var med på den gåtur, vi var på. Så vi er nogle stykker, der har brug for noget hjælp, og nu er det så min tur. Når du omsætter det, så du er veterankoordinator i dag, så du hjælper mange af dem, der kommer hjem. Altså man kan sige, det
forsvaret har gennemgået en kæmpe udvikling fra dengang du var afsted til i dag, med hensyn til hvordan man takler mentale eftervirkninger af det at komme afsted. Men Kim, sådan rent egoistisk, ved ikke, kan man sige, men hvis man kigger på dit liv, har det jo haft enorme konsekvenser. Det her, du har måttet arbejde dig igennem en masse, du er ikke færdig med at arbejde. Jeg ved, du sagde til mig, da vi talte sammen forleden, PTSD er ikke rigtig noget, du bliver helbredt for, det er noget, du finder en måde at leve med. Med alt det, du har gennemgået, hvis du kunne tale med den unge knæk, du var dengang, der var på vej ind i forsvaret i her, vil du have gjort det igen? 100%. Og jeg har også en datter, der gerne, når hun er lige i USA, når hun kommer hjem, på hun vil være soldat. Og min søn, han har jo også det, når man skal være soldat, og det vil jeg støtte dem. Altså, det er sådan der. Hvad er det, der er så fantastisk ved det liv, at det kan opveje alt andet? Jamen, jeg tror faktisk, han sagde det først. Sammenholdet, nu er jeg ikke så glad for det der grønne at være kold og ligge og fryse udenfor, det er nok blevet for gammel til. Men sammenholdet og den der måde, vi snakker med hinanden på, altså vi har jo mødt hinanden et par gange, men vi har ikke egentlig mødt hinanden ellers. Man står bare og snakker, man falder bare i hak, så det her tøj her, det er en dejlig skoleuniform, hvor når man først har det tøj på, jamen, så er alle ens, og vi har det samme mindset, tror jeg, på den måde, man snakker på. Og det savner jeg, og det er også derfor, jeg er i reserven i dag nu, fordi den der grønne stue, jeg er i et par gange om året, når jeg er på øvelse, det er de bedste, hvad skal man sige, i stedet for ferie, så vil det hellere være med, som jeg i hvert fald ikke vil leve uden, og som vi står og underholder med jævnligt tit, når man mødes, tænker jeg. Og hvis du skal have det samme spørgsmål som de andre, det der med at lære af krig, dag i dag hedder soldatens liv, fordi det er jer, der sætter det på spil. Tror du, eller er det illusorisk at tro, at man kan lære så meget af det en dag, at soldater ikke behøver at sætte deres liv på spil for andres ambitioner, for at finde ud af, hvem hører til her, hvordan der er ledet? Nej. Jeg tror, ligesom der lige blev sagt, jeg tror ikke engang 1000 år. Altså, vi har jo, man kan jo bare kigge tilbage i historien. Altså, vi skal jo bare lige prøve kræfter, religion, penge, magt. Altså, det skal prøves af, og så er der soldater, der skal udføre den opgave, og så kan man jo vælge at lade være at melde sig til forsvaret. Men jeg tænker, når man har taget det valg, så må man gøre det, som regeringen siger, og så må man være en del af det. Den har I udført. Tusind tak for det, og tusind tak for at stille op her i dag. Så kunne jeg egentlig godt tænke mig at høre dig som historiker, altså vant til at sammenfatte ting. Når du hører de ting, som vi selv har siddet og talt om, når du hører historierne fra soldaterne nu her, er der nogle sammenhæng, der slår dig? Er der nogle similariteter, nogle forskelligheder mellem dem, der var afsted i 1864 og dem, der sidder her i dag? Jamen, der er mange. Nu så jeg lige dirigenten. Han var lige ved at gøre parat til musikken og faldt helt sammen, når han skulle snakkes mere. Tak, undskyld. Men jamen, jeg synes, det gør så et stort indtryk at høre de tre soldater, veteraner, fordi der er bare så mange enslydende historier. Altså, jeg vil sige, jeg tror, jeg holdt hundredvis af foredrag på 1864, og jeg har mødt så mange veteraner, der kom op og talt med mig. Dem fra Kosovo, det er jo virkelig dem, der har lidt på en måde allermest, fordi man netop ikke vidste, hvad man skulle gøre med dem bagefter, eller ikke gjorde noget, og det var utrolig høj pris, de har betalt. Så man kan sige, da vi jo bare kan blive enige om, at krig er kommet for at blive på den ene eller anden måde, så er det i hvert fald utrolig vigtigt at anerkende det arbejde, soldaten gør, og at man bakker op også om et land, når de kommer tilbage. Det tror jeg er noget af det, jeg har lært. Altså, så vil jeg afrundingsvis sige, at man faktisk ikke engang havde granatchok-betegnelsen i 1864, fordi det kom faktisk først med 1. verdenskrig, fordi der var så mange veteraner, der så så mærkeligt ud, da de kom tilbage og rystede, at man sagde, at det må være granatchok. Indtil da, der anerkendte man simpelthen ikke, at det var noget, der kunne påvirke en psykisk. Man talte ikke om det psykiske, når man kom tilbage fra krig. Så det vi kan måske ikke gå rundt af, apropos det her med at komme tilbage fra krigen og tage imod soldaten, da den danske soldat kom tilbage fra 1864, der var det jo som taber, og med en følelse af at være taber, som blev forstærket af, at mange i befolkningen ganske enkelt spyttede på soldaterne, der kom tilbage, så de luskede ind i kasernerne med en stor, stor flovhedsfølelse. Så det må i hvert fald ikke ske igen. I kan i hvert fald række ryggen.
rundt i kærne. For det meste går jeg bare rundt. Jeg går rundt i kærne, uden at gå nogen steder hen. Jeg går uden våben, uden rang og uniform. Fylder til rammen noget, der aldrig kan deles med. Jeg går rundt i kerne med et hoved som en håndgranat. Det hvert øjeblik kan sprænges, hvis nogen siger noget forkert. Det gør de heldigvis selv, for ingen siger noget til. Jeg går rundt i kerne, i skyggen af mig selv. Nætterne har ingen navne, de sniger sig ind og tager fat. Min styrke er fredsbevarende, jeg kæmper i skyggernes nat. Konstabel er første gang, indtil de sendte mig hjem. De sagde, der var problemer, men hun var rejst derned frem. Send en old story, ind til fire hver eneste nat. Lister jeg rundt i gerne, men skyggen er overalt. Hænderne har ingen navne, de sniger sig ind og tager fat. Min styrke er fredsbevarende, jeg kæmper i skyggernes nat. Fantastisk spillet endnu en gang. Med det så vil jeg egentlig bare sige tusind tak til Sønderborg Kommune for støtten til det her arrangement. Tak til Edith Tvede for at fortælle om sin oldefar, til
Tom Buch for at fortælle om hele krigen fra 1864, den begyndte og til den sluttede. Tak til jer tre for at være med her i dag og dele jeres historier.